Otto, det lille slottspølse I den gamle øde borg, Spøsholm, har der ikke boet nogen i lang tid. Ingen andre end Otto, det lille slottspølse. Det er lidt kedeligt for et spølse, når der slet ikke er nogen, det kan forskrække med lidt sjov. Så med tiden er Otto blevet lidt doven og sover det meste af tiden. Hver lørdag Står Otto dog tidligt op og kigger stillingsannoncerne i avisen igennem for at prøve at finde et nyt arbejde. Men ingen står åbenbart lige og mangler et spørgse. Men måske skyldes det også, at Otto altid kigger i den samme gamle avis, og den er efterhånden snart 32 år gammel. Men en dag bliver alt anderledes. Familien skrækløs flytter ind på slottet. Otto han glæder sig og gnider i sine hænder fire mennesker og en hund, siger han glad. Endelig kan jeg komme til at spøge som en rigtig spøgelse igen, ligesom i de gode gamle dage. Jeg må heller starte med ulvenummeret, tænker han. Han venter til det bliver mørkt, og så giver han sig til at hyle som en kæmpe stor ulv. Men ingenting sker. Kun hunden Fido er vågen, og den løber glad hen til Otto og vil gerne lege. Men det tør Otto ikke. Hurtigt flygter han op på sit værelse. Der står hans store spøgelseskiste. Den er proppet med spøgeudstyr. Otto beslutter sig for at afprøve kæderaslenummeret. Det har altid taget pippet fra en vær, tænker han til sig selv, mens han forsøger at hale de lange kæder ud af kisten. Men Otto er ude af træning. Kæderne de er blevet alt for tunge for ham, og så kan han jo ikke skræmme nogen med dem. Men så hurtigt giver et vaskeægte spøgelse jo ikke op. Otto finder noget meget bedre i kisten. En stor og ulækker gummiæderkop. Han svæver ind i stuen og hænger æderkoppen op i en snor, lige for næsen af få skrækløs, som slet ikke bliver forskrækket. Tværtimod, Otto han tror ikke sin egen øjne. Fru er faktisk glad for at se æderkop æderkopper er meget nyttige dyr, forklarer hun børnene. De spiser myg og fluer, og så flyver skuffet væk med sin gummiæderkop. Nu vil jeg prøve at forskrække et af børnene, tænker han. Han gemmer sig i trappetårnet, og mens han venter, så øver han sig på sin farlige udtryk. Men da Nikolas endelig kommer rundt om hjørnet, får Otto et chok. Nikolas har nemlig en monstermaske på, og sådan noget uhyggeligt noget har Otto aldrig set før. Der går lidt, før han kommer så over for skrækkelsen. Endelig forsøger Otto sig med et nummer, som han er sikker på vil virke. En af hans forældre blev meget berømt for netop dette nummer. Med rød farve, som maler han en stor blodplet lige midt på guldtippet. Det ser farligt ud. Men ingen opdager pletten. Og til aftensmaden, så laver børnene meget større pletter med ketchupen, og det tager ingen sig af. Otto er trist, og han ved ikke, hvad han skal stille op. Hvad skal et spøgelse dog bruges til, hvis det ikke kan skræmme nogen? Han beslutter sig for at forlade spøgesholden for altid. Men da familien skrækløs ser, at Otto er ved at flytte, bliver de frygteligt forskrækket. Vores slotspøgelse, det kan vi da ikke undvære! Hurra! råber Otto, så lykkes det mig endelig at give jer en ordentlig forskrækkelse. Otto føler sig ovenpå igen, og alle i familien er lykkelige, da han går med til at blive på spøgesholm og spøge det bedste, han har lært.